Altså, vi bruger det meget målrettet på 80 kubik, hvor vi inddeler drengene efter niveau og alder. Og så får vi dem til at matche hinanden, når vi træner. Sådan så, at træningens indhold passer med de evner, de nu måtte have. Og så prøver vi selvfølgelig også hele tiden at spare dem op mod nogen, der er en lille smule bedre. Fordi det at træne med nogen, der er bedre, det bliver man også set bedre af. Så det er egentlig den primære filosofi, vi bruger i ATK. Altså, det er i hvert fald meget, det giver meget til kunden, det er, at vi gør det meget struktureret. Så et træningssæt herude i 2 timer, det er næsten som at træne 5 timer, hvor man træner selv. Vi er meget målrettet, og vi er meget effektive i træningen, og vi holder dem virkelig til, mens vi træner, og hele tiden evaluerer dem undervejs. Altså, personligt synes jeg jo, at speedwaysporten trænger til, at man målretter træningen mere, så det bliver mere det her med at gå til speedway, hvor man kommer hen, og så er der et træningsprogram, noget man skal følge. Lidt ligesom når man går til fodbold eller svømning. Det er et spørgsmål om, at man målretter indsatsen mere og lærer drengene at træne rigtigt.